Halløjsa alle sammen, det her er Kalen, også kendt som Syriancraft, og i dag kommer jeg med en lidt fed videolog, hvor at, hvis jeg har set toerne og har læst description, så står der noget om, at jeg faktisk mødte ham, der hedder Dave Hester, fra tv-programmet Star Wars, hvilket er sådan et auktionsprogram med nogen, der køber noget og sælger noget videre. Og det er et rimelig fedt program, og jeg har set et par gange. Jeg synes, det er rimelig fedt. Og så synes jeg da lige, at når man lige ser ham henne på Swap Meet her i LA, det er rimelig fedt. Swap Meet, det er egentlig loppemarkedet. Bare meget større, med mange flere mennesker, mange flere boder. Og der havde han sin egen bod, hvor man kunne købe t-shirts, og man kunne møde ham. Og selvfølgelig, det var jo fuldstændig utroligt at møde en celebrity, ikke? Sådan midt ude i det hele. Og han er kendt for sådan et mærkevare, han har, der hedder Yup. Og det er fordi, at når han auktionerer, så når han byder på noget, så siger han altid Yup. Pisse irriterende. Er der mange, der synes, jeg synes, det er rigtig fedt. Og jeg fik så købt noget merchandise. Jeg købte en t-shirt af ham. Kan du se? Yup. Og den er signeret. Hvad fanden? Det står på hovedet. Men der står til Kalen, bedste ønsker. Og så står der så hans signatur, hvilket er David Hester. Så det er hans signatur t-shirt, og den skal hjem og hænge i en ramme, når jeg kommer hjem. Det skal være på min væg i hvert fald, fordi det er den første sådan signerede noget som helst, jeg har fået af nogle vigtige mennesker. Og så fik jeg også købt nogle andre t-shirts. De har rimelig mange fede t-shirts derhenne på det loppemarked der. Sådan t-shirts. Jeg fik en, som jeg selv synes er ret fed, hvor der står You mad, bro? Spørgsmålstegn. Ja, det er sådan en, som jeg kommer til at kunne bruge, når jeg er sammen med mine venner og sådan noget. Så hvis de bliver så kan man bare lige sige You mad, bro? Hvad så jeg har på det? You mad? Ja, rimelig fedt. Det synes jeg i hvert fald, det var fedt. Og det var ikke engang særlig dyrt, så det er jo bare i orden. Så købte jeg en anden en, hvis jeg lige kan nå den. Som er den her, hvor der står Cali for life. California for life. Jeg elsker Californien. Det er utrolig fedt herovre at være sammen med min familie og min far og så videre, så videre. Vi har det i hvert fald sjovt. Jeg var lige at surfe igen i går. Total awesome dog. Og i dag har jeg ikke lavet en skid. Jeg har siddet på min flade røv og spillet computer. Min far har været på arbejde, så der har ikke været en skid at lave. Jeg har bare siddet og ventet på ham. Jeg troede, vi skulle surfe, da han kom hjem. Men nej, det skulle vi ikke. Ja, jeg putter lige dem hernede her efter. Ellers så købte jeg også noget andet. Jeg købte, som I kan se, så er kameraet meget roligt. Jeg har begge mine hænder. Jeg holder ikke kameraet. Hvad er det her for noget magi? Ja, jeg læner den faktisk ikke om noget. Jeg købte noget meget specielt. Nu skal I se. Sådan. Nu skal I se her. Jeg købte nemlig en iPhone stand. Den er rimelig fed. Se når jeg holder den selv sådan meget. Ja, jeg købte en iPhone stander, som jeg kan holde min iPhone på, når jeg laver videologs i fremtiden, for jeg kan godt lide at lave videologs, og jeg kommer nok til at lave en masse videologs. Så købte jeg en med holderen, der kom der sådan en her, hvilket er en 8 times zoom, som I lige kan se, 2 sekunder. Den hører faktisk med til det her cover, som jeg fik, som hører med til, som egentlig er det, man skal bruge for sådan en kamera på det her. Så skal I vente. Det kan jeg ikke. Vent den om, mens jeg filmer. Nå, kan man sætte på? Nej, forkert vej. Nej, det var ikke den forkerte vej. Kan man se det? Nej, det kan man ikke. Det er fordi, at den skal sidde på den anden side. Men jeg har jo vendt den om, sådan så jeg kan se mig selv, mens jeg filmer, sådan så jeg kan se, om jeg ser dum ud. Så det var min fejl der. Men det skal jeg nok se på den anden tidspunkt, hvis jeg filmer noget, der sådan lige er 800 km væk, ikke? Jo. Hopper lige den tilbage. Og jeg holder selvfølgelig min store, fede finger foran kameraet. Jo. Og så har jeg mit andet cover her. Det er faktisk, det ved jeg ikke, om jeg har vist jer. Det er et iPhone cover, jeg har fået lavet med mit eget logo på. Syriancraft. Og så har jeg lavet noget fedt tekst ned i bunden. Hvis I godt kunne tænke, at jeg laver sådan en til jer, så kan I bare skrive til mig, så skal jeg nok prøve at bestille en til jer. Jeg skal selvfølgelig selv betale for den. Men det er jo sådan noget, der hed, jeg kan ikke huske, hvad fanden det hed, noget på nettet, hvor man kunne bestille t-shirts og iPhone covers og fucking kaffekop og nøgleringe med hvad end du har lyst til på. Hvor du betaler for det, og så stiller de til, og så tager det en helt fucking uge, før det kommer frem. Men det er okay. Jeg føler mig lidt hyper lige nu. Jeg har lige spist mad. Kylling og salat. The American Dream, ikke? Jo.
Men vi købte en masse t-shirts. Vi købte den her fede iPhone stand til fremtidige videologs. Prøvede den anden frisyr i dag, fordi jeg bare lige havde lyst. Ikke lavet en skid i dag. Får min farmor på besøg i morgen. Min grandma Bonnie. Hun er rimelig awesome. Hvad er den her pose, rammer lige? Hvad fanden var det? Ja, jeg fik en gratis nøglering derude. Ude ved loppemarkedet. Og det er Roto-Rooter Plumbers. Altså sådan nogle VVS-mænd. Vi kommer rense toilet. Så jeg har fået en toiletrenser-nøglering. Noget. Oh yeah, så bliver det bare ikke bedre. Bare luksus, ja. Men jo, det er det, som lige skete til videre, efter jeg kom hjem fra Arizona fra de 42 grader. Så har jeg været nede ved Swap Meet, fået købt det og mødt Dave Hester. Dave Hester var totalt awesome. Det er noget, jeg aldrig kommer til at glemme. Især når jeg får hængt hans t-shirt op på væggen. Jo, men det var i hvert fald det her for den her videolog. Næste videolog tænkte jeg på måske at tage min telefon med ned på stranden, så I kan se, hvordan det ser ud her i stranden i Huntington Beach, LA, hvor vi er. Det er et sted, der hedder Sunset Beach. Rimelig fedt. Gode bølger. Så videre. Jeg tror måske et bootboard. Det kan jeg ikke få lov til at se. Eller ikke. Jo, men vi skal teste film snart. Film foran i fjerneren, dog. Sådan hele aftenen, når der ikke er sådan rigtig noget andet at lave. Så det var jo. Jeg kunne også bare sidde på min computer og spille, hvis det var det, jeg havde lyst til. Men jeg har kun min lortede bærbar med. Jeg har min store beast computer derhjemme, desværre, og der er noget på min skærm. Puha. Jo, men det her, det var i hvert fald alt det for den her gang, mennesker. Og jeg håber, I ser med, når jeg laver min næste videolog. Så vi ses snart, og farvel.